Lea? Nej. I dag er det Leas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra børnehave går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest for dem, som kommer med som gæst, for dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra! Gid Lea længe leve må, og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Så skal vi... Hurra! Hurra! Tillykke. Kan du pusse lys på det? Længere et. Ja. En gang til. Skal du have det første stykke? Ja. Den smider vi i Dropbox. Det er jo så let at opdage. Bare det var min fødselsdag. Nå, min. Bare det var min. Din, ja. Bare min. Nej, det er bare din. Sådan. En ny. Ja, Jeg tager dem lige ud. tag dem lige ud. Hvor er det flot.